skal være en, ligesom en indledning til min mand. Og jeg skrev noget på kinesisk derovre, hvor Tom sidder. Chen Xia Wei Gong, som virkelig er, det kommer fra Confucius, en Chinese filosof. Og det er virkelig det, som skulle styre den måde, vi tænker på i forbindelse med, hvad vi nu skal gøre for at løse den her krise. Og allerførst, før jeg begynder at gå i gang, fordi jeg kan høre, at jeg allerede halter. Jeg har givet foredrag de sidste 3 årtier på engelsk. Og måske har jeg givet 2 eller 3 i de 3 årtier på dansk. Så hvis det er sådan, at jeg halter lidt, og hvis der er nogle ord, jeg ikke kan finde, så må jeg altså bare bære over med mig. Fordi for at virkelig være i stand til at se på den her krise, som Tom gik igennem, uden at være bange. Altså det er ret forfærdeligt, når man begynder at kigge på det, hvordan det, hvis du virkelig, du bliver nødt til, for at være i stand til at gøre noget potent, så bliver du nødt til også se krisen i øjnene. Men det skal ikke være sådan, at du bliver knust af det. Du bliver nødt til at finde en styrke i dig selv, således du kan se på krisen, og derfor så også kan agere for at sammen med Schiller-instituttet og Lavus-bevægelsen for at få krisen stoppet verden over. Og derfor, hvad jeg vil gøre som en indledning til, hvad Phil her skal sige, det er at bare give en lille snif af, hvad vi skal gøre i verden. Bede folk om at virkelig tænke på fremtiden. Fordi vi har begyndt at tænke på en meget lille facon. Lige siden Kennedy døde, så er alt blevet meget småt. Vi skal spare på vandet, vi skal spare på elektriciteten, vi skal skære ned. Og det hele er bare så blevet meget, meget småt. Der er overhovedet ikke nogen idéer om fremtiden. Og jeg kan huske så tydeligt, som var det i går, hvornår det begyndte her i Danmark. Den måde, det begyndte på i Danmark, var, at man satte kernekraft var lige med atomkrig. Og jeg kan huske, hver eneste dag igennem mange uger, så var der en lille havfru, var på Ekstrabladet op i det højre hjørne på forsiden, og hun havde sit hoved, og så resten af kroppen var skelet. Og det var den her enorme kampagne, der blev startet mod kernekraft. Og det blev sådan, at kernekraft er lige med krig. Og det er fuldstændig det modsatte. Så Tom, hvor mange her har været til vores konferencer nede i Tyskland, vores paradigmekonferencer? Nå, det var jo ikke så mange. Så nu må I have en masse glæde til overs, fordi I skal sørge for at få at vide af Tom og Michelle Ferite, hvor I kan finde de konferencer. Vi har en bestemt side på internettet, hvor I simpelthen kan se hver eneste tale. Vi har haft 5 paradigmekonferencer, og hvad er det så? Det blev startet af Helga LaRouche i sidste år i november. Så vi har haft et par stykker i Tyskland, vi har haft 3 i USA, en i New York, en i Washington og en i San Francisco. Og grunden til, at hun startede det, det var, og det kan I få i store detaljer med hensyn til vores udviklingsprogrammer for hele verden fra de paradigmekonferencer. Men Helga tog initiativet til det, fordi på grund af den krise, vi har, og få folk til at se på, at vi skal bare ikke lige ud af den her krise med små skridt, eller på en lille balanceret måde, hvor vi har en lille smule det ene, og vi har en lille smule det andet. Nej, vi skal lave et fuldstændigt skift med hensyn til, hvordan vi ser på økonomi, videnskab og kultur. Fuldstændig forskelligt fra, hvordan det er i dag. Der var en gang for flere årtier siden, dengang Kenny var i live, dengang jeg var barn, der var det normalt at tænke på, at vi laver konstant fremskridt. At for hver generation, så er der nogle nye ting, der er blevet revolutionerede ting, der er blevet opfundet, og menneskeheden stræber hele tiden fremad. Men efter Kennedy blev dræbt, så er vi gået den anden vej, og hvor vi er bare for mange folk i verden, og alt er pessimistisk, og vi kan ikke rigtig gøre så meget. Og der skal vi altså have et fuldstændigt skift. Og det er det, jeg gerne vil bede jer om at tænke på, når I tænker på
også hvad Phil nu skal gå igen i mere detaljer med hensyn til den internationale situation, at I tænker på, når I går væk herfra, så har I et billede af, hvad fremtiden skal være, hvordan vi skal bygge den her verden, som om det er vores have, og så skal vi så begynde at bruge universet også, som det også er vores have. At vi er, mennesket er det eneste art, der er blevet skabt, hvor vi kan forandre naturen, hvor vi kan forøge biosfæren. Køer, heste, hunde, katte, bjørne, løver, aber, myre. Der er ikke et eneste andet art, der er blevet skabt, der kan gøre, hvad mennesket skal gøre. Vi har en ganske bestemt årsag til, at vi er her. Vi har nogle ganske bestemte evner til at forandre ikke bare kloden, men også universet. Således at vi kan blive flere mennesker, der vil være i stand til at bruge alle vores kreative evner for at sikre fremtiden videre. Vi har lavet på vores webside, jeg kan gå ind og se, hver gang vi har haft en periode med et stort skift geologisk i verden, så er de fleste af dyrearterne gået ekstinkt. 65% af dem, 94% af dem, osv. Vi har evne til, at vi ikke behøver at udgå, på grund af, at vi har vores kreative evner. Og det, den måde var det normalt at tænke på, da jeg var barn. Og så skete der så det her skift. Og det er det, vi skal virkelig... Helga Lavus var meget... lagde meget stor vægt på, at det er nøglen med hensyn til, hvordan vi tænker. Hvis du tænker, som hele samfundet tænker lige nu, så har du ikke midlerne til at finde nogen som helst løsninger. Som Friedrich Schiller, den store digter af frihed fra Tyskland, sagde, du skal leve med dit århundrede, men du skal ikke være et udkomme af det. Det vil sige, du skal tænke frit. I må ikke tænke som alle omgivelserne og medierne og så videre tænker her i Danmark eller i Tyskland eller i USA, fordi så er I en del af problemet. I skal begynde at virkelig arbejde med de her idéer fra vores webside, så I kan begynde at finde ud af, hvad vi faktisk kan gøre. Der er intet, vi ikke kan gøre. Vi behøver ikke at spare på vand, for eksempel. Vi har masser af vand. Vi kan lave alt det vand, som vi vil lave. Der er ikke nogen som helst, der behøver at gå sulten i seng i verden i dag. Vi kan producere alt det mad, vi ønsker at producere. Vi kan producere alt den energi, vi ønsker at producere. Der er overhovedet ikke nogen problemer. Folk tænker bare fuldstændig lille i dag, fordi på grund af den her hjernevask, der har fundet sted igennem de sidste fire årtier med pessimisme. Og det vil jeg gå igen bare en lille smule, fordi for at kunne se på den krise, vi har i dag med en fare for en atomkrig, så bliver man nødt til at tænke på, hvordan skal situationen være for mine børnebørn, eller mine børns børnebørn. Hvordan skal vi lave en verden, som er virkelig god for mennesker? Alt hvad vi skal gøre, vores miljø, når vi snakker om miljø, så skal vi tænke på det, at det skal være sådan, at det er godt for mennesker at være her. Vi skal have det mest effektive energiproduktion, vi skal i form af fusionskraft. Hvis vi ikke var gået nedenom og hjem med hensyn til vores kultur, vi ville allerede have fusionskraft i dag. Vi ville allerede være i stand til at få de oprindelige råmaterialer ud af vores affald gennem fusionsplasma osv. Vi har bare gået stå. Så anyway, lad mig nu gå i gang her med give jer nogle få idéer. Ja, det her. Så det er ikke blot i blot. Okay. Kennedy kan I huske. Nogle af jer, der er nogen her, der er meget unge. Men Kennedy i begyndelsen af 1960'erne, så gav han en tale på Rice Universitet i Texas, hvor han sagde, at vi skulle tage til månen. Og han vidste ikke, hvordan præcis det skulle være, men vi skulle gøre det, inden at det årti var forbi, så skulle mennesket være på månen. Og det var en fuldstændig videnskabsdreven idé, og det betød, at videnskabsmænd og politikere osv. tænkte på at løse de her problemer, og så gjorde vi fremskridt. Og det er altid den måde, som fremskridt er blevet sket på, at man tager en beslutning om, at man skal lave nogle store spring,
Og så gør man det. Og det er præcis det, som vi skal gøre i dag. Han havde også Kennedy alle mulige andre idéer, nemlig, som jeg skal bare nævne, fordi jeg vil gerne bede om selv at studere det nærmere. Og vi har en masse god materiale at vise jer. Han havde en idé om at lave verdens største vandprojekt, NAVAPA, North American Water and Power Association, or Alliance, allerede i 60'erne. Men så blev han dræbt, og da han blev dræbt, så kom der så en sådan, og så hans bror, og Martin Luther King, Malcolm X, og blev også dræbt i den periode, og så var der så en kæmpe pessimisme, der satte sig ind. Vi havde Vietnamkrigen, og det gik nedad kulturelt, videnskabeligt og økonomisk lige siden den tid. Og det som Tom nævnte, nemlig at vi skal have en det nye center for vores, det her, det er vores globale udviklingsprogram med såkaldte udviklingskorridorer, der går hele vejen fra det sydlige Amerika og over hele Eurasia og ned til bunden af det sydlige Afrika. Og når I ser de her linjer, så er det ikke, hurtigtog, magnettog, men det er også bygninger af nye renaissancebyer. Det er, hvor I ligesom kan forestille sig, hvis vi tænker på jeres læme, så er det ligesom, hvis du ikke har nogen blodårer, så kan du ikke få energi og så videre, du kan ikke komme af med affald. Og så kan vi simpelthen bygge op vores, hele vores verden med hensyn til udviklingskorridorer med transport, energiproduktion, landbrugsproduktion og nye byer over hele verden. Og her har vi, så hvis vi så ser på Stillehavsområdet, der sagde Tom, at det er centret for den næste renaissance. Det er det, vi skal koncentrere os om netop nu. Så jeg vil spørge jer, hvorfor er det centret? Hvorfor ikke et andet sted på kloden? Ja? Fordi det ligger lige ved de tre største lande. Rusland, Kina, USA. Jamen hvad med Australien? Det er ret stort også, er det ikke? Jo, men selve økonomien, købekraften, de store nationer. Ja, der er en ting, der er super vigtigt ved det her område, bortset fra hvad du har nævnt. Ha? Nej. Der er et eller andet det mest vigtige overhovedet i verden. Ja, der, hvis vi ser herovre på med Indien, Indonesien, Kina, der er utrolig mange mennesker. Og hvis det er sådan, at man tænker som en humanist med hensyn til mennesker, så er jo flere mennesker jo bedre. Fordi hvis du giver mennesker en ordentlig levestandard og en uddannelse, så bliver det en ekstra kraft for nye idéer og for udvikling. Og derfor, hvis vi ser på, hvad du sagde, jeg ved ikke, hvad det hedder, med hensyn til Rusland, er meget stærkt og stort. Men der er også det med Rusland, de har, og så har du USA, og så har du så Kina, Indien osv. Men der er også en anden, så mennesker er det nummer et. Der er også en anden ting, det er, at du har et enormt område heroppe med uvurderlige mineraler, som kan blive udvundet. Så vi skal have bygget nye byer og have skabt de her såkaldte, som det russer kaldt, nuplexer med atomkraftværker og meget snart fusionskraftværker sammen med landbrug og industri. Og det er meget vigtigt, at man har byer i regelmæssig afstand, således at vi virkelig kan udvikle og udnytte området omkring byerne. Så, og det er også, så det er en anden årsagerne. Og lad mig se her. Jeg vil tage meget mindre tid, end jeg tager nu, så jeg skal se. Jeg må også sige det, at jeg har lidt problemer med at tænke på dansk her, når jeg går igennem det her. Så det må jeg bare undskylde. Jeg vil, på grund af, at USA og Kina, nu har jeg også arbejdet meget med Kina. Grunden til, at jeg nævnte det glemte jeg helt, men Chen Xiaowei-go. Det kom fra en af Kinas vigtigste filosofer, faktisk den vigtigste, som levede 600 f.Kr.
100 år før Platon. Og hvad han sagde var, at når han siger Tianxia, det betyder under himlen, der skal alt, hvad der er under himlen, det er noget, som der skal deles. Det tilhører os alle. Og han udvikler også senere tanker, som jeg skal komme ind på, hvordan det er menneskets pligt at bruge alle sine evner til at udvikle verden og himlen. Ikke bare jorden, men også himlen. Jeg vil gerne vise jer, på grund af Kinas vigtighed og Kinas størrelse, og det er også meget sammenligneligt med USA med hensyn til størrelse, og med hensyn til også til nogle af problemerne. Her er vi det gennemsnitlige nedbør i Kina, og hvis I ser på, det er hele det her område er utrolig lidt vand. Det her, det er Kina. Det er meget lidt vand. Jeg har meget tør i munden. Hvis der er en eller anden måde, jeg kunne få noget at drikke på, ville det være virkelig godt. Det her kæmpe store Talmakan, ørkenen, så der er næsten ikke noget vand her. Nogle gange, her har du den gule flod. Nogle gange, så er der 500 km strækninger, hvor der ikke er noget vand overhovedet i den gule flod. Så de har meget, meget store vandproblemer, og jeg vil gå igennem meget kort, hvordan de tager sig af de her vandproblemer. Ups, det var ikke meningen. Så har vi USA. Meget lignende størrelse. Og de har hele det her område herovre, bortset fra helt ude til kysten her, der er der meget lidt vand. Meget, meget tørt. Gennemsnitlig nedbør. Tak skal du have. Hvis vi tager hele Nordamerika. Åh, det var godt. Hvis vi tager hele Nordamerika, så kan vi se, hele det her område har meget lidt nedbør. Jeg vil ikke gå igennem alle detaljerne, men jeg vil bare give jer en idé om, at der er meget lidt vand. Så det, som Kennedy foreslog, eller hans folk under hans regering foreslog, var at lave et kæmpe vandprogram, det største vandprogram i verden nogensinde, som han kaldte, eller som de folk, der lavede det, kaldte NAVAPA, North American Water and Power Alliance. Og det, der var ideen, det var at tage vand op fra Alaska og Canada, og så gennem en række pumpestationer og damme osv., og få det ned til det her ørkenområde, til det her område her, og også ind til midten af USA. Og det blev stoppet. Kennedy blev dræbt. Så snart som han blev dræbt, så begyndte man at tage NASA ned, og man sluttede også, der var på programmet, det er aldrig nogensinde til noget. Så vi har taget det her program, og jeg vil gerne anbefale jer det allersidste udgave, vi har af EIR, så hvis I ikke har et abonnement på det, så skal I se at få det. I kan også købe enkelte kopier af det. Men der har vi opgraderet det program, som Kennedy fik lavet og projekteret i 1960'erne. Og det er ikke bare et program for Nordamerika. Det er et program, som vil have afgørende impetus for hele Stillehavsområdet. Fordi når det er sådan, når man begynder med kæmpe udviklingsprogrammer, som på et crash-programbasis, så har det, og vi fik en fuldstændig skift med hensyn til USA's politik, så har vi ved det indflyde verden som helhed umiddelbart, og mest umiddelbart Rusland og Kina. Men det vil skabe fuldstændig skift. Jeg er sikker på, at Phil vil gå igennem spørgsmålet om, at vi har brug for absolut et fuldstændig nyt finanssystem i form af Glass-Steagall, meget lignende det, som Roosevelt indførte i 1933. Men det er bare ligesom en manøvre, en stopklods for at stoppe spekulationen. Så skal vi så i gang umiddelbart med at bygge den rigtige fysiske økonomi. Og det er der, hvor spørgsmålet om NAVAPA-programmet kommer ind. Samtidig med programmer, som vi har lavet i dybden, gået i dybden med,
for hele, vi har, I kan se på Paradigmekonferencen siden, og jeg ved, vi også har oversat en række artikler til dansk. For eksempel i det sidste kampagneavis, der er der artikler fra den sidste Paradigmekonference, som I kan læse, hvor at vi har lavet detaljerede udviklingsprogrammer for Afrika, for hele, for alt hvad I ser her, der er ikke et sted i verden, hvor, som illustreret her, hvor vi ikke har for eksempel for Aralsøen, for den det arktiske område heroppe, meget detaljeret hele det her område. Det gjorde vi her bare for et halvt år siden. Så det er vores have i fremtiden, vi skal, som vi skal bygge, og så vil jeg bede jer meget om at studere de materialer, vi har, så I bliver mestre i det, og kan fortælle folk, at verden, vi går faktisk, selvom vi får stoppet en kernekraftkrig nu, en atomkrig nu, så får vi, går vi stadigvæk nedenover hjem, hvis det er sådan, at vi ikke laver et skift. For vi kan ikke bare skære ned og skære ned. Vi bliver nødt til at have et fuldstændigt skift med hensyn til fremskridt og hvordan vi tænker med hensyn til udvikling. Hvordan vi skal planlægge at have 15 milliarder mennesker, 20 milliarder mennesker, 25 milliarder mennesker. Hvordan vi skal gå op og kolonisere verdensrummet. Og det skal ske nu. Og som Tom nævnte, der har vi mulighed for at gøre det, fordi vi har sådan en krise, og folk ved, at den er helt galt. Og hele det her med det her miljøflip, jeg ved i det mindste i USA, der er folk i min alder, de er fuldstændig hjernevaskede, mange af dem. Men unge mennesker, der stikker det ikke ret dybt. Altså, de kommer ind og laver, mælkebøttesupper og så videre. Og så finder de ud af, om vi kan altså løse problemerne, vi kan alt faktisk sørge for, at hver eneste enkelt barn i hele verden har en menneskelig levestandard. Det er et spørgsmål om politik. Jeg vil gerne tilbage til Navapa, fordi en af de ting, der bliver diskuteret i den her nye program for vores basement videnskabshold, det er, at hvordan vi kan lave det her program, som ikke det her, jeg ved godt, det her kort, det siger ikke ret meget, så I bliver nødt til at læse. Hvordan kan man lave, måske skulle jeg vise jer det her kort, det er sikkert bedre. Hvordan kan man gøre vandet så produktivt som muligt? Og hvad vil det så sige? Hvordan kan vi sørge for, at når vi har nedbør, at det nedbør ikke bare render ud i havet, men at det bliver cirkuleret så mange gange som muligt gennem skove og landbrugsland osv. Der er for eksempel en af de ting, de giver, der er en masse dejlige illustrationer, men en af de ting, de skriver, er, at planter er utrolig effektive med hensyn til at cirkulere vand, og der er nogen, der er mere effektive end andre. For eksempel er der et træ, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men på engelsk hedder det et sycamore-træ. Og et sycamore-træ kan tage op med dets rødder 375 liter vand i timen, og tage 375 liter vand ned fra rødderne og helt op til bladtoppene, toppen på træet. Og så bliver det, nu har jeg glemt det ord, evaporated. Så fordamper det og kommer ned igen og kan bruges igen. Og jo mere man kan gøre det, jo mere gør man vandet, jo mere produktivt laver man vandet. Og det går de igennem der. Der er forskellige problemer forskellige steder i landet, forskellige steder på kloden for eksempel. Hvis der er store ørkener, så er det mere besværligt med hensyn til at få vand skabt over landmasser osv. Der er forskellige dele af kloden, hvor der er forskellige procentdele. Men vi kan, det er det, jeg mente med hensyn til, at kloden er vores have. En af de ting, som de foreslår i det her projekt, det er, at vi skal lave, fordi træer er så gode. For eksempel, men der er jo også forskel på træer, for eksempel egetræer er meget bedre end fyrretræer. Men nu fyrretræer jo, de har også deres roller at spille, fordi de kan klare ikke så god jord og ikke så meget nedbør. Men det problem, vi har for eksempel her, når vi nu skal lave vores have, det er, at heroppe,
der er der ikke ret meget sol, men vi kan tage en masse vand ned. Hernede der er der en masse sol, men der er ikke noget vand. Så vi skal sørge for at få vandet, hvor vi har solen, så vi kan få en masse planter. Fordi så, vi har et kæmpe ørken, der går hele vejen herfra, hele vejen ned til Mexico. Kæmpe, den store amerikanske ørken. Og en af de ting, de foreslår, er at lave brede, meget bredere end min arm her, meget brede og tæt bevoksede skovlinjer, der vil gå ned igennem her med en vis afstand mellem hinanden, for at hjælpe og med at få vandet til at rotere omkring. Ja, se det mit dansk igen. Cirkulere, ja. Rotere omkring. Altså. Så, og en af de ting, der også er meget vigtigt for at se på, det er, at vi har lavet en opgradering af programmet fra Kennedys tid, fra at ikke at bruge vandkraft. Ja, tak. Ikke at bruge vandkraft, men at bruge atomkraft. Det højeste niveau af det eksisterende atomkraft, vi har. På den måde, så kan vi spare 50% af vandet, som vi så kan bruge til overrisling, til forskellige vandsystemer, og vi kan få det meget længere ind i midten af USA ved at gøre det. Og jeg vil lige sige, det kan godt være, der er nogen her, der stadigvæk er bange for atomkraft. Og jeg kan garantere jer for, at Tom eller Michelle vil have noget udmærket materiale, således at hvis I sætter jer ned og læser det, og igennem, så kan I finde ud af, at det, vi har i dag kernekraft, der er fuldstændig sikkert. Det er det reneste, vi kan have. Det er det mest effektive med hensyn til energi. En energigennemstrømningstæthed, energy flux density, og det er så grundlaget for, at vi med en masse udbygning af kaos kernekraft, kan vi så begynde at, og en stor indsats med hensyn til fusionskraft, så kan vi komme på et helt nyt niveau med hensyn til energi, energy flux density gennem, ja. Den tæthed, ja, det er meget, altså det er sådan nogle ord, som jeg aldrig har brugt på dansk. Så, så vi skal tænke stort. Der er ikke noget, som vi kan gøre. Vi kan, men når vi for eksempel, vi skal, og jeg vil ikke gå ret meget ind i detaljer, fordi så tager det for lang tid. Men vi, bare med det her lille program, som er jo ret stort, men det er ret lille i forhold til hele verden, der kan vi sætte 6-8 millioner mennesker umiddelbart i arbejde. Vi kan fordoble landbrugsjorden. Men ikke bare fordoble landbrugsjorden. Vi kan også have, på grund af det utrolige solrige klima her, kan vi have nogle mange gange om året afgrøder. Det er nogle af, vi kan gå ind og google Imperial Valley på internettet, og hvad der bliver produceret der. Vi kan se, hvor der ikke er lavet kunstvanding, hvor det er fuldstændig gråt og brunt, og så er der en skarp linje, og så alt grønt og tomater og alt, salat og hvad man nu kan have, og mange gange om året og så videre. Så der er intet, vi kan gøre, og det, som jeg synes er så vigtigt med hvad vi snakkede om tidligere, for det er vi det her i gang, og det er alt sammen klart, det kan gå i gang i morgen, og det er en investering i fremtiden. Det er ligesom et måneprogram på jorden, og så kan vi så samtidig få igangsat NASA også igen, som jo fuldstændig har stoppet deres operationer. Det er bare ligesom holder folk ved lige, men der er ikke noget nyt, der bliver gjort nu. Jamen, så vil det have en indflydelse på hele verden. Så vil vi have en samarbejde med Kina og Rusland og en række andre lande, for hvor vi samarbejder på et program for gensidig udvikling, og det er også et program for fred. I stedet for, så vi ser faktisk lige i øjnene nu, enten den her utrolige situation med en med atomkrig og udslettelse på den ene side, og også på den samme side, ser vi, at hvis vi ikke laver et stort skift nu, så vil vi også gå ned om og hjem. Vi bliver nødt til at lave fremskridt og nye gennembrud for at kunne
Vi skal ikke skære ned på befolkningen, som prins Philip og andre siger. Nej, vi skal have mange flere mennesker. Mennesker er godt. Mennesker er et gode. Mennesker er en værdi. Og vi kan sagtens være milliarder og milliarder flere mennesker. Og før vi så, det bliver lidt trængt her, når vi er en, jeg ved ikke, 40-50 milliarder, så har vi allerede udviklet så meget, at vi begynder at lave kolonier ud i verdensrummet. Men det er jo den måde, vi plejede at tænke på. At hvis det er sådan, at du ikke tænker på fremskridt, så er der nogen, der skal dø. Hvem skal vi nu, hvilke millioner skal vi nu dræbe, så vi kan få plads til de andre? Det er jo et forfærdeligt pessimistisk livssyn. Det er kun oligarker, der tænker sådan. Så, og vi skal væk fra, det er også fuldstændig åndssvagt, hvad vi stadigvæk gør, at vi kører rundt på benzin. Vi brænder olie af. Det skulle vi have stoppet for mange år siden og fundet nye måder på, vi transporterer os i biler. Jeg siger ikke, at vi skal have biler, men vi kan sagtens finde andre brændstoffer end brænde vores olie af. Olien skal bruges til andre ting. Og så er det ekstra forfærdeligt nu, at vi brænder mad til at putte i tanken. Hvor millioner af mennesker kunne... Ja. Så det hele det her livssyn, det er det, som Helga LaRouche mener med... og folk, når man bliver så vant til det, det er jo gennem nu 4 årtier, så begynder folk ligesom at acceptere det, eller ikke stille så meget spørgsmålstegn ved det, eller ikke blive så vrede over det, og så ligesom så bliver det, men det er jo bare sådan, som det er. Og så hører man i børnehaven og i første klasse og anden klasse om alt det her med, hvordan vi skal spare, hvordan vi skal tage os af miljøet, men det er på en façon, hvor det bliver mere og mere beskidt, og hvor vi ikke har for overskud til, at vi er nødt til at finde ud af, hvad folk der så ikke har plads til. Vi skal lave fremskridt, og det som jeg vil gerne bede jer om virkelig at tænke på, når I nu skal ud og lave en masse kampagne for i de næste dage sammen med Schiller-instituttet her for at stoppe faren for krig. Jeg vil gerne bare tage en sidste ting op, og det er, at en af de ting, som jeg synes er også utrolig vigtig altid, ikke bare i den her periode, men altid, det er at arbejde med de smukkeste idéer fra hele verden, som er blevet skabt, hvorvidt det er i Grækenland, i Italien, Spanien, Tyskland, Danmark, Rusland, Polen, Indien, Kina, jeg ved, jeg forglemmer en hel masse lande nu. Men, og jeg vil især gerne tage op, fordi jeg regner med, siden I bor her, så kender I en del til smukke mennesker som Platon og Leibniz og Schiller, Shakespeare, Einstein. Der er mange, mange dejlige mennesker fra fortiden i Europa. Men jeg vil gerne tage op, bare nogle få idéer, som jeg berørte tidligere med hensyn til Kina, fordi det nogle gange er lidt mystisk for folk, og der er en masse bagvæsselsekampagner mod Kina. Og det er, at Kina har i deres filosofi, der har de nogle rigtig dejlige idéer, som passer fuldstændig sammen med de bedste idéer, som vi har udviklet i Vesten. Faktisk, da jeg studerede Confucius, så blev jeg flere gange, så fandt jeg mig selv, hvor jeg sagde, nej, han kommer da ikke fra Kina, han må da være fra Vesten, fordi at det var ligesom at læse en filosof fra Vesten. Så Confucius, jeg vil ikke give jer et langt foredrag, det kunne jeg snakke om i flere timer, men Confucius han siger, at hvert med eneste menneske er født med nogle ganske bestemte evner, og disse evner er kærlighed på det højeste niveau, viden, evner for viden, evner for retfærdighed, og så en mere, som er lidt for svært, uden at gå i store detaljer, for at forklare det. Og Confucius siger, det er så det, du er født med de her evner, hvor kærlighed er nummer et. Hvis du ikke har kærlighed, så nytter ikke noget med de andre evner. Og Confucius siger, det er din pligt at udvikle disse evner til det fuldeste. Og den eneste måde, du kan udvikle disse evner til det fuldeste, det er, at du skal være fuldstændig sandfærdig. Og I ved jo godt, man kan godt nogle gange snyde andre,
men man ved godt selv, når man ikke er sandfærdig. Og Confucius siger, det hedder Cheng på kinesisk, han siger, den eneste måde, du kan udvikle alle dine evner på, er, at du er fuldstændig sandfærdig, at du er uden svig, som det hedder. Og når du så har udviklet alle dine evner, så kan du så deltage sammen med himlen og jorden. Tian var ligesom, hvad vi ville tænke med hensyn til en skaber i dag. Med hensyn til skaberen og hensyn til jorden, i at udvikle jorden og universet mere i fremtiden. Og det er det, der er menneskets rolle. At mennesket står i et harmonisk, siger Confucius, står i et harmonisk relation. Forhold. Står i et harmonisk forhold til universet. At han siger også, at universet udvikler sig hele tiden. Universet er harmonisk. Månen og solen, de ved, hvad baner de skal tage, og de går altså ikke forkert. Og at universet udvikler sig konstant og hele tiden, og det stopper ikke med at udvikle sig. Og menneskets rolle i det her stadig udviklede univers er at deltage i det aktivt ved at udvikle alle de evner, som man er blevet født med. Det er ikke ret langt væk fra de største idéer med hensyn til de store religioner i Vesten. Med hensyn til som nogle af de dejligste idéer, som for eksempel i Bibelen med hensyn til kærlighed. Hvis du ikke har kærlighed, så har du intet. Og med hensyn til, at der er noget specielt ved mennesket. At mennesket også har en bestemt pligt til at bruge de specielle evner, som vi er født med. Og jeg nævner det, fordi en af de kinesiske leders idéer, som i dag bliver brugt i Kina, det er Sun Yat-sen, som ledte revolutionen, som afsatte kejseren i 1911. Og han byggede på Confucius. Han byggede også på USA, hvor han sagde, at han havde San Min Ju i folkets tre principper, som han byggede på Lincoln, af folket, ved folket og for folket, of, by and for the people. Og hvor han gik igennem i detaljer Kinas udvikling. Og grunden til, at jeg kan ikke snakke her omkring vores globale landbrug uden at snakke om Sun Yat-sen, er, at han var den, der lagde grundlaget til vores program i dag. I 1919, så skriver han, det er lige efter Versailles-traktaten, efter den første verdenskrig, som havde meget grove, meget strikse straffe over for de folk, der havde tabt. Og han sagde, at de lande, der havde tabt, og Sun Yat-sen sagde, at det betyder, at vi vil have en anden verdenskrig. Fordi når du forarmer folk på den facon, så er det grundlaget for en ny verdenskrig. Så han skrev et program i 1919, hvor han siger det i foråret, at vi skal have et nyt program, præcis som vi snakker om i dag, et paradigmeskift og et globalt udviklingsprogram. Sun Yat-sen sagde i 1919, vi skal have et udviklingsprogram, hvor landene, han tog ikke USA med, men han tog landene over hele Eurasia og Afrika, og så sagde han, at vi skal have et samarbejde sammen med landene, der er bygget på et gensidigt samarbejde, og det er grundlaget for fred. Og han udviklede så i detaljer, hvad der skulle ske med Kina. Det var ham, der for eksempel havde ideen om de tre Gorgias-dom. Trekløftstemningen. Han havde idéer om nye havne, nye byer, jernbaner, der skulle krydskrosse hele vejen her og ned i Afrika. Og det var hans idé om at skabe fred. Og det er præcis, hvad vi i LaRouche-organisationen foreslår i dag på et globalt basis, at vi skal have en orientering, hvor vi tænker frem, hvor vi tænker på fremtidens børn og fremtidens generationer, og skaber så en verden i dag, hvor at det vil være muligt. Og jeg vil lige
hvad vi har i dag i Kina, der har vi massiv opbygning af kernekraft. De har bygget jernbaner, der går ned fra der går ned fra nord til syd, 4 jernbaner, som, og så fra vest til øst, 4 på den her led. Og det er høj speed, høj hastighedstog, som jeg har kørt med. Det er en rigtig dejlig oplevelse. Man kan sidde og skrive breve i den. Det er overhovedet ikke noget støj, og det har allerede løftet hele befolkningen op på et helt andet niveau med hensyn til, hvordan de tænker om sig selv og omgivelserne, fordi nu kan man transportere folk og varer hele vejen i Kina. Et kæmpe netværk af det, nye broer, nye byer, og de har et vandprogram for at skaffe vand, hvor de leder vand fra det sydlige Kina, og det syd fra Yangtze-floden. Fra Yangtze-floden hernede, der er de allerede bygget op til den røde, den gule flod. Den gamle kanal har de udbygget og repareret. Og så er de ved i gang med at have en fra det centrale Kina, en ny kanal, så op til, også op til nord. Og det er et kæmpe projekt, fordi Kina er meget tæt befolket i det område, så de skal lave alle mulige broer og tunneler osv. for at få vandet op nordpå. Og så har de en idé om, at herude, hvor du har halen på, det kalder kineserne det, du har Yangtze-floden, og de siger, at det er ligesom en drage, og dragen har jo en hale. Så herude i dragens hale, Yangtze-floden, der har de et projekt om at føre vand fra begyndelsen af Yangtze-floden og ind til begyndelsen af den gule flod, fordi der har været så store tørkeperioder heroppe. Der er også i gang nu flere steder, og der er også planer om at udbygge det meget mere heroppe med at bruge atomkraftværker til at skabe energi til at lave afsaltningsanlæg op her ud for Beijing. Det er et meget stort problem, fordi når for at få lidt vand, så går saltvandet ind, og det er meget ødelæggende. Hvis det er sådan, at bare for at give en idé, hvis det var sådan, at du producerede nok energi som nutidens Tyskland, så kan du skabe lige så meget vand ved afsaltning som Rigen. Med de idéer nu, som vi arbejder på med at få gennemført Navapa og et globalt samarbejde, så vil det bare hele processen for Kina, for USA, for Rusland bare gå meget hurtigere, så snart den er sat i gang, fordi det er den måde, som fremskridt fungerer på. Så man begynder sådan her, så zup, går det meget hurtigt. Så jeg skal lige vise jer en ting her. Kan I huske, jeg snakkede om, hvordan de har sagt, at vi skal lave skovstrækninger nedad her, tætte skovstrækninger, fordi de her træer kan tage flere hundrede liter vand op i timen, op til toppen, og så det falder ned igen. Nu vil jeg lige vise jer modsætningen til det, hvad vi absolut ikke skal gøre. Det er en dræber, den her. Er I parat? Okay. Det var ikke den, jeg mente. Det her var dræberen. Okay. Kan I se det der? Det er mennesker. Der er planer om at bygge mange solpaneler ned i Afrika, i ørkenen ned i Afrika. Fordi det er jo... hvad sker der her? Jeg ved ikke, hvad der sker nu. Der er planer om at bygge de her solpaneler ned i Afrika, fordi der er jo masse sol. Men det betyder, at der ikke kommer noget vand. Og det betyder, at ørkenen vokser. Vi skal gøre præcis det modsatte. Vi skal ikke blot have dæmninger og så videre og pumpesystemer for at få vandet ind der, men vi skal også bygge skove. Vi skal sørge for, at vi får grønt, så vi kan sørge for at få nedbør. Det gør det fuldstændig modsatte.
Og så lad mig lige vise jer det aller sidste, så der kan blive plads til fil her. Og det er, at jeg synes, som jeg sagde i begyndelsen, at vi får løsninger til, vi får løsninger til, hvad problemerne er, hvis det er sådan, vi tænker på børnene i dag, og deres børn, og børnene efter dem, hvordan vi skal lave en rigtig dejlig verden. Og vi kan bare i løbet af en generation sørge for, at der ikke er nogen, der går sulten i seng, og så kan vi så accelerere derfra. Der er absolut ingen grund til, at vi har nogen som helst sult i verden i dag. Det er alt sammen politisk. Vi kan klare alle de problemer med energimangel, vandmangel, fødevaremangel. Det er kun politisk. Og det var årsagen til, at jeg besluttede at arbejde med Linda LaRouche i 1975, fordi jeg troede, der altid ville være sult i verden. Og da jeg så kunne forstå gennem at studere hans økonomi og hans forslag til, hvad vi kunne gøre, så kunne jeg forstå i mit eget hoved, at det er altså rigtigt, det er politisk. Der er ikke nogen årsag til, at vi skal have sådan en verden, som vi har. Og vi er nu på tærskelen af, at vi faktisk kan gøre, hvad Roosevelt ønskede at gøre, nemlig stoppe de her efterladenheder af kolonialisme en gang for alle, og så begynder at få en verden, hvor at alle lande i verden, uanset hvad konstitutioner de har, men de er styret efter de amerikanske principper, hvorpå USA bliver grundlagt på, nemlig menneskenes umistelige rettigheder, og at vi skal se på, at vi skal arbejde på den generelle velfærd og på fremtiden. Og det er det, som er vores job som mennesker at gøre. Og så er der ikke noget, vi ikke kan gøre. Så er verden, selvom det ser så forfærdeligt ud nu, så er det et dejligt sted, og universet er dejligt og fuld af ting, som skal udforskes for vores, børnebørn og vores, hvad hedder det efter børnebørn? Oldebørn, ja. Vores oldebørn. Og det er vores opgave i dag at sørge for, at det sker, og skiftet skal ske nu. Og vi har set sådan nogle skift tidligere i menneskehedens historie, men den her gang, der er det et globalt skift. Og vi kan gøre det over en løbet af, bare vi går i seng, og så den næste dag, så går vi i gang. Og der er det, det er jo derfor Tom også sagde, det er meget vigtigt, og jeg synes danskerne har et specielt ansvar med en høj livsstandard, høj uddannelse, gøre alt, hvad hver især kan, for at sørge for, at den her internationale skift finder sted. Fordi vi hver enkelt af os er ansvarlige for fremtiden og også for nutiden. Så det vil jeg opfordre jer meget til at gøre. Så læs den her. Og jeg vil have tænkt mig at læse et citat fra H.C. Andersen, men det vil jeg ikke gøre. Men hvis der var en, der var videnskabelig optimist, så var det H.C. Andersen. Han har det her dejligt, da han første gang har kørt i tog. Og det er jo helt fantastisk. Og det var den måde, folk plejede at tænke på. Og det er det, vi skal tilbage til igen. Og så skal vi så sammen med kineserne og russerne, så skal vi gå op i rummet. Og lære mere om kloden, og også at forsvare vores klode fra rummet. Så det var det, jeg vil sige. Og undskyld mit forkludrede dansk. Men nu du forstår bedre også, hvordan vi lærer dansk. På grund af svære ord. Jamen, det er mere sådan, at jeg har boet i USA næsten 30 år. Og så har jeg givet mange foredrag i USA, og jeg læser på engelsk, og jeg læser på engelsk, og jeg giver foredrag på engelsk. Og så, når man så skal begynde, så for mig i dag at tale på dansk, det var ligesom da jeg var i begyndelsen i USA, hvor jeg ligesom sidder og oversætter halvdelen af tiden fra engelsk ind til dansk, frem og tilbage sådan her. Så det er... Hvad siger du? Ja. Men det er også, hvis vi tænker på
hvis de her børn, ikke også, de var født i Danmark, så ville de være danskere. Vi er alle sammen født med et ganske bestemte evner som mennesker, som skal udvikle sig til fulde, til fuldeste, til det yderste, til gavn for menneskeheden som helhed. Og der kan ikke være noget, der er mere naturligt end det. Og det, der er klart ved det her krigsfare, det er, at folk, de her nationer bliver sat op mod hinanden. Nej, men det er fordi, at jeg ved ikke, jeg har ikke set de danske medier de sidste par dage. Du var ikke glipper noget. Nå. Men der er det også derfor, altså hvis det er sådan, I her i rummet ved det, så er der også andre folk uden for det her værelse, der ved det. Og vi har det helt klart fornemmelsen af, jeg så der godt, vi har helt klart fornemmelsen af i USA for eksempel, det vil også gå mere igennem, at der er en meget stor rørelse blandt unge mennesker. Der er meget større politiske opmærksomhed, end vi nogensinde har oplevet i USA nu. Det sker netop nu, hvor at et af de problemer, du har i USA, det er, at det er så stort, og pressen er kontrolleret. I sådan den er kontrolleret her. Men for at få et overblik over, hvad der sker i USA, så skal du faktisk læse alle lokalpressen for hele landet hver dag, for ligesom at finde ud af at få et overblik over, hvad der sker. Og det er der ikke nogen, der gør. Så hvis du er en eller anden, der sidder oppe i Detroit, eller du sidder i Binghamton i upstate New York og sådan et sted, og du er fattig, og du har været arbejdsløs, og du har mistet nu din arbejdsløshedsunderstøttelse, og hvad det nu kan være, så tror du, det er bare dig. Fordi, og det er bare måske lige her, hvor I er så fattige, og hvor det går så dårligt. Men på grund af den kampagne, som vi har i USA med for at få Glass-Steagall, og vi har folk, der går på gaderne i hele landet hver dag, så er der begyndt at komme en virkelig, også vi har også gået op til alle statshusene for at få dem til at introducere Glass-Steagall. Og det er os, der har gjort det i USA. Der er nu 25 statsregeringer, der har introduceret den her resolution. Og over hele landet med ledere på forskellige, lokale ledere på forskellige niveau, der er der altså ved at komme en hel bevægelse. Og fordi også folk finder ud af, om der er folk, der gør det andre steder i landet. Og det er altså så forfærdeligt. Og det der med Detroit, det ved jeg ikke, om I har hørt om, men det er jo helt forfærdeligt, hvor at de her arbejdere, som arbejder hele deres liv og sparer op til pension, så får deres pension taget væk sådan her, og de har heller ikke noget hjælp med hensyn til helbred. Men det er jo bare at dræbe folk. Det er jo og det er og Detroit plejer jo at være en virkelig nøglen i USA. Det var også den, der var nøglen til at producere våbnet mod Hitler i sin tid. Og det var en rig by, hvor arbejderne kunne sende deres børn til universitetet osv. Og nu er den fuldstændig blevet ødelagt. Og det er jo ikke den eneste by. Det er bare ligesom, at det var ligesom tegnet på den industrielle, USA's industrielle magt. Og der er og det var Detroit, med hensyn til, hvad Detroit kunne gøre. Og Phil kan det meget mere i detaljer, end jeg kan. Ved det meget mere i detaljer, end jeg kan gøre. Men det, at man kan behandle, det er jo den måde, man behandler folk fra i Grækenland på samme måde. Så det sker over hele i Europa, og det sker i USA. Og derfor så kommer vi så ind i det her, og det er derfor, hvad I kan gøre, uanset at du siger, at det ved folk ikke, folk ved ikke om krigsfaren og så videre. Når du skraver lidt på overfladen, så ved folk, at den er helt gal. Og du skal skrave en masse på overfladen. Du kan også tage en eller anden hammer og begynde at gøre sådan her nogle gange og kilder folk. Jeg mener, kilder folk, så mener folk kommer ind over. Jeg mener ikke fysisk. Så undskyld, ja. Jo, du tilgiver mig. Jeg taler ikke dansk så godt som dig, men du forstår, hvad jeg spørger. Med hensyn til den fantastiske kvalitet af snakket, som du har, og det er rigtig tankevækkende. Når man hører, man nytter ikke kun bare retningen, du fortæller, og man får rust, man bliver chokeret som et menneske, hvor meget man har ansvar at gå noget ting for andre mennesker. Og jeg håber, at den frustration
i sammenhæng, alle os, som vi har samme type følelse. Vi kan godt sætte den i gang, og med en effektiv resultat for dem, der har brug for hjælp. Men mit spørgsmål, når jeres institution har så fantastisk god løsning til de nuværende problemer i verden, fra miljø og sult og noget, hvorfor man går ikke i gang? Hvorfor man sidder og snakker om tingene? Fordi i virkeligheden, jeg kommer fra Iran, ikke? Jeg har været i krig, og jeg selv uddannelse eller noget særlige ting, vi begynder at mobilisere folk i forbindelse i en bestemt retning til deres, for eksempel overlevelse eller for eksempel andre ting. Og jeg har været i kriseområdet, efter jeg flygtede selv. Man kan godt mobilisere almindelige folk uden akademisk baggrund, specielt når de er afhængige af mad og vand og for eksempel miljø, det er noget som hverdag, vi er afhængige af. Jeg er rigtig nysgerrig. Hvorfor man går ikke i gang? Fordi man kan godt mobilisere næsten allerede for øje en flægtede mennesker og bagefter almindelige mennesker rundt omkring verden. Og vi begynder også at fatte mennesker. Hvorfor ikke? Der er en stor kontrol fra London og så over lillebror Washington, Wall Street i New York med hensyn til finansverdenen, der er fuldstændig knyttet ind til det hollandsk-britiske imperium. Og divide and conquer, hvad hedder det, dele op og kontrollere. Det er det hele Mellemøsten er spørgsmål om. Det er bare at få krige startet, så man kan kontrollere det udefra. Og som Tom sagde i hans indledning, finanskrisen er ude af kontrol, så lad os se, om vi kan kontrollere yderligere konfrontationer, og det er meget farligt, fordi det betyder, vi kan fuldstændig ud af kontrol, og vi kan have en ødelæggende krig. Så det er det ene, det er deres kontrol. Det andet er, hvad jeg startede ud med at sige, nemlig at folk har en tendens til at blive en del af deres omgivelser. At acceptere hele det her vanvittige, for eksempel CO2. Du skulle faktisk ikke leve, fordi du er ude under CO2. Man skal ikke trække vejret, men den hvis, går. Nej, for det er jo, og ved du hvad der godt kan lide CO2? Det kan planterne jo. Det er, og så folk, de ligesom, de accepterer det bare. Det mest absurde, jeg hørte, var, at der var en pressekonference i de forenede nationer med UNDP, United Nations Development Program, og The Financial Initiative, som var de finansielle initiativ, som var de 20 største banker og forsikringsfirmaer. Og de lavede en aftale om, at de skulle hjælpe med at sælge, rettighederne, de afrikanske landes rettigheder til CO2, og så vil de afrikanske lande få penge, så de kunne få et solpanel til deres deres WC eller sådan noget, og så kunne de udviklede lande få lov til at blive ved med at udsende CO2. Men det er ligesom Kejserens nye klæder, for der er ikke noget, så de sidder bare her og har. Og som de finansielle firmaer sagde, jamen, det er jo en win-win situation. Vi sørger for, at Afrika får penge, og vi formidler det her, og så tjener vi penge. Og det er om ingenting. Det er om sælge noget tøj, som ikke eksisterer. Og det accepterer folk, så jeg tror, at en utrolig stor del af det er, at folk vil ikke stå udenfor, vil ikke lyde, som om de er ekstreme eller skøre og sådan noget. Så når nu medierne siger det, når nu alle andre siger det, når nu naboerne siger det, så skal jeg bare holde min mund, fordi ellers så lyder jeg jo lidt ekstrem. Så jeg tror, at folk med hensyn til det hele med hele det her miljøflip. Ja, fordi vi har den tendens og den problem, som du peger på, at det er mis i Europa, specielt nordiske lande, på grund af velfærd. Fordi hver eneste person har sit eget. Hvad kalder man leader og brug for igen nogle andre mennesker? Men det gælder også i USA. Hvis man går i fattig land, det er helt noget andet. Det ved jeg godt. Jeg tror, fordi det er bare min forslag, så kan vi bestemme os selv for jer også. Man bruger for ikke måske at tage flere af institutioner, men igen på noget godt for mennesker. Man kan godt gå i gang og mobilisere. Men det er der, du kommer ind. Nå, jeg kommer. Ja,
Men fordi at det sker gennem de folk, der har skabt renaissancer tidligere i menneskehedens historie, har ikke været størstedelen af mennesker. Det har været enkelte individer, som organiserede andre omkring sig i mindre grupper, og så fik de det organiseret. Det var ikke... Ja. Ja. Så det med nysgerrighed, så se at gå videre med Phil. Leni? Ja? Jeg tror, vi holder en pause for dig lige nu. Okay. Og så inviterer vi Phil. Jamen, det er det, vi skal. Ja. Ja. Og så vil der blive mulighed for at sende flere spørgsmål til Leni. Men vi skal jo have... Der er ikke noget strømbrug, så vi kan...